Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. I dag skal vi vise dig, hvordan du får oprettet et produkt i WooCommerce. Vi vil delvis bruge ChatGPT til noget af det, og vi vil også her oprette et produkt med variable, sådan at når man for eksempel har et produkt, der er flere størrelser. I det her tilfælde her vil vi oprette nogle trusser til damer på den webshop, der hedder t shirtendk t shirtendk er min egen webshop, så jeg kan tillade mig at vise alt, hvad der er af indhold her i, i shoppen. Lad os kaste så hvordan vi får oprettet et produkt. Det, som vi selvfølgelig skal kaste os over, det, som vi skal bruge senere, jeg tror lige super lidt ind her, det, som vi skal bruge, det er egenskaber, og bare kort ved kort have at vise, hvor du finder dem hen. Det, du gør, du er, at du går ind under varer, og ind under varer herinde, der er noget, der hedder egenskaber. Her kan man så vælge at oprette egenskaberne. Der er allerede lavet egenskaber i webshoppen her, men den måde, man gør det på, det er, hvis du vil oprette med, du laver jeg bare en her, der for eksempel hedder test, så kan du her trykke på tilføj egenskab, så vil egenskaben dukke op herover i listen, der hedder test, og så her der kan du gå ind og tilføje termer. En tilføj, en term her, er for eksempel en størrelse eller et antal, hvis du gerne vil have det på, eller hvad du nu ellers skal finde på at bruge som variabler i dine produkter. Så lad os bare her tilføje en enkelt term. Vi skriver bare her, trykker på tilføj term, og skriver bare her, skriver vi skrive XXL, altså XX large, tilføj til test, og så har vi den der, og så kan vi faktisk bruge den ud i vores produkter. Så der kan du altså gå ind og tilføje de her variable, som du skal bruge, når du skal bruge dem over dine produkter. Det er skridt nummer et, hvis du ikke har nogle variable allerede anvendt i din webshop. Når du først har brugt dem, eller lavet dem her, så kan du bruge dem på alle dine produkter i din webshop, helt individuelt, og det vil jeg selvfølgelig også vise dig her, hvordan du gør. Lad os prøve at få oprettet et produkt. Det, som, det produkt, vi skal oprette i dag, det er produktet, der ligger her. Og øh, det er de her informationer, jeg har fået fra leverandøren, og det er jo ikke så frygtelig meget. Jeg har gjort det, at jeg lige har gemt billederne på min computer, inden vi starter udsendelsen op her. Lad os starte med at lave en overskrift. Det her det er jo øh, ligesom sådan det er. Det er Bommels, øh, bommels Trusser, og øh, jeg tænker egentlig bare, at vi kopierer overskriften her, eller i hvert fald lige den første del af det. Det, som jeg så går over og gør her, det er, at jeg går op i min, min opdaget tilføj. Der kan jeg så se op til for varer, eller jeg kan gøre det under varerne, hvis jeg går ind her i varer og tager oversigten på min vare herinde. Så kan jeg herinde trykke på tilføj ny vare. Og det kan man jo gøre begge steder, som man nogle gange vil. Mulighederne der er jo sådan, at alle dine varer de ligger hernede af. Og så kan du her trykke på tilføj ny op i linjen her. Jeg trykker bare på tilføj ny der. Sådan der. Så skal jeg have oprettet min vare. Nu er det jo sådan relativt simpelt, at det her det er jo bomuldstrusser. Sådan der. Her der har jeg sådan en, der hedder den varebeskrivelsen, og hernede der har jeg en kort varebeskrivelse. Forskellen på de to der er, at den beskrivelse der ligger hernede. Den korte varebeskrivelse er den, der dukker op ved siden af varen. Altså du har dit billede, så har du varen. Den lange beskrivelse, eller varebeskrivelsen, det er den, der dukker op nedenunder igen. Jeg vil vise dig at bruge begge to her. Det, som at vi i første omgang skal sikre os, det er jo, at vi skal have nogle billeder ind. Lad os starte med billederne. Billederne så er der man har over den, der hedder billede. Varebillede, det er dit store billede, og vare Varegalleriet af den, der ligger nedenunder. Her der har du en masse varekategorier. Hvis du ikke har en varekategori allerede, så kan du trykke her på til for en ny. Vi har en varekategori her. Vi skal bare have den fundet. Den hedder jo så meget som... Trusser til kvinder. Sådan der. Så nu har jeg faktisk lavet min varekategori på plads allerede herovre. Nu skal jeg have produceret det her varebillede her. Noget, et, noget af det, jeg ser, rigtig mange glemmer, det er, at billederne har en kæmpe fordel, hvis de er samme dimension igennem hele din webshop. Jeg har i min webshop her valgt at lave min 800 x 800. Lad os få lavet billeder om her. 800 gange 800. Det der er der kommet fra leverandøren. Jeg åbner her et billedbehandlingsprogram, det er Avery. Du kan bruge hvad som helst til det her. Er det er egentlig ikke så vigtigt, hvad du vælger at bruge. Jeg trækker her mit billede over, som jeg har gemt på min computer. Overførsler ligger der. Jeg har her et billede. Nu skal vi se en gang. Nej, jeg har faktisk ikke engang fået det gemt endnu. Det tror jeg det faktisk lige, vi kan starte med at få gjort. Så. Ellers så har jeg. Lad os lige prøve at se en gang. Jo, det er det billede der. Øh, skal vi se en gang? Det er det, der ligger der. Jeg trækker det over på min computer, og det, der er i det, det er, at det er lidt småt, så jeg gør det lige en anelse større billede. Det er heldigvis en rigtig fin opløsning løsning fra leverandøren, så jeg kan tælle mig at trække det lidt i hjørnerne her, uden der sker så meget ved det. Nu fylder det meget mere, og fylder meget pænere mit, mit 400, eller mit 800 gange 800 billedeformat her, og så gør jeg det jeg lige eksportere billedet den gang. Jeg eksporterer det her i en PNG, og jeg skal selvfølgelig nok om lidt forklare forskellen på det der. Bommelstrusser trusser til Kvinder. Det er en rigtig god idé at navngive din fil i forhold til, hvad dit produkt også hedder. Det er med til at underbygge den seværdi, du har på dit site. Så dit, dit billede skal altså have samme navn, som dit produkt har, eller noget, der ligner det. Sådan, så det folk, de søger efter rent faktisk også det, de finder, når de finder billedet ud på, på Google. Vi siger det sådan der, er det meget fint. Så har jeg gemt det ene billede, så skal vi lige det andet billede lagt ind. Det ligger, det ligger der. Trækker det ind og smider det herinde. Og det er jo også lidt småt i forhold til, at jeg sidder med 800x800. Så det gør vi også lige en kende større. Sådan der. Og så eksporterer vi også det. Export. Sådan der. Nu har jeg sådan set gemt mine to billeder op, og de fylder bare rigtig meget. Så det er et problem, fordi det handler om, at billederne skal fylde så lidt som muligt. Jo mindre billederne fylder, altså kilobyte-mæssigt, jo større er chancen for, at du bliver vanket på Google. Det har noget at gøre med den hastighed, din billeder bliver kaldt med. Jeg skal nok lægge et link hernede til det tool, som jeg vælger at bruge her til at løse opgaven her. Det er heldigvis gratis. Det er noget, der hedder Squeeze. Det ligger der. Så nu tager jeg simpelthen mit billede her, lægger det over her, sådan der, og så går jeg ned og vælger det er formatet af VP. vp formatet virker rigtig fint i WooCommerce, og man kan se her, hvis man sådan lige trækker den her frem og tilbage, før billedet, før og efter behandlingen, der er jo ikke meget forskel. så igen har vi sparet hele 96% af pladsen. Så jeg gør det, at downloader det billede der til min computer. Sådan der. Så tager vi et andet billede og trækker over. Det er det, der ligger. Det er det, der ligger der. Nej, det er det ikke. Det er det, der ligger der. Smid det over. Sådan. Og downloader det og det bliver gemt i samme navn, og det hele så det er jo super nemt. Nu skal vi have produkterne til at ligge inde i vores webshop, eller produktbillederne. Det vi så gør, det er, at vi klikker på Indsæt. Varebilledet oplever vores billede herovre. Og der tager jeg så det billede, hvor der er tre par på, fordi jeg vil gerne vise, at det er en træpakke, folk de, de køber. Herinde der er der en lille detalje, som du også skal være opmærksom på. Hernede der har du den, der hedder Bogenstrus, og det er simpelthen dit, dit title tag på billedet, eller titlen på billedet heroppe, der har du så din, din alt tekst. Din alt -tekst er den tekst, som Google læser, når de skal prøve at identificere, hvad der er på billedet. Så det er ret vigtigt, at din alt -tekst, den også bliver skrevet ind her. Så den er meget fin. Den gemmer vi der. Vi ser indsæt varebillede. Sådan der. Og så tager vi vores galleribillede. Det billede, der kommer nedenunder. Og sætter ind. Det er så det der billede. Sådan der. Og der gør jeg også det, at jeg kopierer min titel hernede. Sådan der. Og sætter op her. Og trykker på tilføj til galleri. Og så er jeg faktisk klar på den del. Nu skal jeg så have lavet min tekst til min vare her, min varebeskrivelse, og øh, der er det jo så, at man kan tyde lidt til, hvad det er, at vores leverandør her har valgt at skrive til. Så altså, det er ret begrænset faktisk, for der står egentlig ikke noget som helst om det. Det er meget, meget, meget begrænset, hvad vi ved om det her. Det eneste, vi sådan set ved, det er, hvad det er lavet af, og øh, det kan vi jo sådan set godt lige kopiere over. Vi ved, at farven den er sort, så det er jo ret begrænset, hvad vi her har med at gøre. Man kan jo starte med at skrive det her lavet af, så har vi i hvert fald noget information inde på vores produkt her, det skal jo selvfølgelig hedde bomuld. Sådan der, polyamide og elastan. Sådan der. Så skal vi have lavet en god tekst her. Man kan konstatere, at det er en ganske almindelig trusse, bomuldstrusse, vi skal have lavet en produkttekst til. Så det vi her kan gøre, det er, at vi kan gå over til ChatGPT. Så kan vi her skrive, lav en produkttekst om Trusser til kvinder i sort, klassisk sort, de er lavet af, var det 78% bomuld, var det ikke det, det var? Ja tak, 78%. Bomuld, hov, oh, nu skal vi lige stave rigtigt her. 78%. Og oh, er ja, mærket. Så fodrer vi den her med noget data, så har den noget at arbejde med, for ellers så skriver den, kan den ikke rigtig skrive noget. Så er den der Fine Woman, det hedder de her jo, det er branded på dem. Så er den der en her, teksten skal være på 150 ord cirka. Så skal vi se, om den kan skrive en god produkttekst til, til os her. Det kan den jo, det går jo et eller andet sted meget fint. Den får skrevet lidt her, og der er jo en udmærket tekst her, der står, der står introduceret, det måske lidt meget. Jeg tror, at vi tager den der, den der bruger som en fin overskrift herinde. På den her måde der går det altså ret hurtigt at få lavet. Det er varebeskrivelsen, og det er den korte varebeskrivelse, vi skal have fat i. Her er det sådan lidt vigtigt, at vi lige tænker os rigtig godt om, fordi vi skal have lavet det sådan, at vi får vores formatering med. Formatering er også noget at gøre med seo optimeringen af dit produkt. Din, din titel på dit produkt er altid din H1. Den første tekst, du har i din korte til anbefaler jeg klart, at du laver til en H2 eller overskrift 2. Så det vi gør her, det er, at vi siger afsnit. Det skal ikke være et afsnit, det skal være en overskrift 2. Sådan der. Så har vi hernede en perfekt kombination af stil, komfort og kvalitet. Der tror jeg, jeg gør det, at jeg gør den fed og kursiv. Og så vender jeg lige ind og kigger, hvad gbt. ellers fik skrevet til os her. Øh, ja, de skrev, de lavede det bomuld, det så videre og så videre. Der er noget mere. Jeg tror, vi kopierer hele teksten over. Den er måske lidt lang. Lad os prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Vi smider den over her. Ja, den er måske nok lidt lang. Vi kan lige gøre det, at vi lige sætter den op her en gang. Ligesom vi ikke lige kan gøre det her. Æh, øh, øh. Den tekst der, synes jeg er lidt ligegyldig. Det er noget bla, bla bla Det er lige meget. Sådan der. Og så her, der har vi jo faktisk en fin tekst. Sådan der. Nu er det jo så, at sige øh, god idé en gang imellem lige at gemme det, man sidder og laver, så trykker lige her på gemme klæde Det næste, vi skal have gang i her, det er opret af varianter og størrelser i forbindelse med det her. Det er heldigvis rigtig, rigtig nemt at gøre. Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør det. Det, som øh, man kan gøre hernede, det er, at vi har en mulighed for at vælge forskellige varetyper. Den her er jo så, hvis det er en enkelt vare, så skal man bare udfylde her, altså en enkelt, kan vi sige, størrelse, vi vil sælge, eller hvis det er bare one size, så skriver man her, normal pris, tilbudspris, det er det, man har. Cost of goods er ikke nødvendigvis det, du har i din webshop. Det giver mig bare en mulighed for her at skrive, hvor meget jeg giver for varen, så kan den bagefter regne mit fortjeneste ud. Det er altså et ekstra modul. Det er langt fra at sikkert, du har den i din webshop. Det er bestemt ikke nødvendigt at have liggende, men det er lige ekstra her. Og så er der lidt moms og sager, men det er jo sat op, som det er sat op standard herinde. Det, som det altså handler om her, det er, at jeg her skal have lavet det som en variabel var. Jeg trykker her på den, der hedder variabel for jeg kan oprette variabel varer, skal jeg gå ind i den, der hedder egenskaber. Ind i egenskaber her skal jeg vælge nogle, nogle, variable. Jeg kan her vælge at oprette en ny egenskab, og så her skrive, hvad, hvad det skal være for nogle egenskaber, eller jeg kan vælge en eksisterende. Jeg vælger jo selvfølgelig en eksisterende op. Størrelse. Sådan der. Og så gør jeg simpelthen bare det, at jeg siger vælg alle. Nu ved jeg jo så, at øh, den vare her, den findes i de her forskellige, du kan se, har masser af størrelser liggende Så er må oprettet en gang for alle. De findes i Large, Extra Large, Medium. Small findes den ikke i, men den findes i Extra Large og ikke ekstra Extra Small. Sådan der. Nu har jeg faktisk fået lavet mine variabler herinde. De har nævnt mine egenskaber, så trykker jeg på Gem egenskaber. Det næste, jeg skal have gjort nu, er at trykke på den, der hedder Variabler. Her er det super, super nemt. Jeg tror ikke, hvordan det hedder generere variabler. Den kan så her skrive, at den laver op til 50 gange. Nu er der jo ikke så mange her. Der er jo ikke meget mere end fire variable. Så det får vi hurtigt produceret sådan der. Nu har vi en mulighed for at flytte rundt på dem, sådan at de passer ud i den drop-down, der vil være ude på webshoppen. Så det er en god idé lige at rækkefølge den rigtige, at det Det er selv fjollet, hvis der er. her vil der så være en ekstra, to ekstra large, large, medium og sådan en ekstra large. Det vil ikke rigtig hænge sammen, så det er måske en god idé lige at få byttet lidt rundt på dem, sådan så vi tager den her ned og flytter op her. Sådan der, så har nemlig en to large, ekstra large, large og medium. Nu skal vi ind og have udfyldt de forskellige data herinde. Det, som der er i det herinde, det er, at man kan vælge at sige, at du kan downloade produktet, hvis det er et virtuelt produkt, du har med at gøre. Det kan også være, at du vælger at administrere lageret herinde. Sige, at med det øjeblik, du vælger at trykke på administrere lager, så kan du hernede skrive, hvor mange der kan være på lager, eller hvor mange du har købt hjem til dit lager, og så kan du her skrive, om folk de må have en rest så de må bestille sig, om der ikke er nogen på, orden, nogen på, på lageret. Om det er, altså det må de ikke, eller det kan de godt få lov til, men kunden får det at vide. Eller du kan trykke på tillad. Trykker du på tillad her, så kan kunden altid bestille, uanset om der er underskud på lageret, om der er for lidt på lageret af varen. Det er jo sådan lidt, der skal man tænke sig lidt om. Det er selvfølgelig helt et spørgsmål op til, hvordan du vil vælge at køre din butik. Varenummeret heroppe, det er en rigtig god idé at få skrevet ind. Det skal man faktisk have skrevet ind. Det skal være unikt, og der gør jeg det typisk, at jeg bruger det er varenummer, som producenten har, så det er nemt for mig igen at gå ind og finde en god anden gang. Jeg tror simpelthen bare, at jeg tager og kalder det der for varenummeret. Hele det her kan jeg jo kalde varenummeret, faktisk. Jeg kan også, ja, jeg tror faktisk, at jeg tager det ned, Det er varenummeret, artikel code. Det er nok den der, så, to, så prøver, jeg på det. så prøver jeg den. Så hopper jeg herop, og nu er det jo så, at vi skal være en lille smule smarte her, fordi det skal være unikke. Så det jeg gør her, det er at oprette den, der hedder 2XL. Så her der går jeg så lave underscore, underscore 2XL. Så ved jeg, hvad det er. Så kopierer jeg lige den der. Nu har jeg siddet og lavet min prisberegning, inden, uh, inden, inden, vi, kommer i gang med programmet her. Så, så, det er altså lavet. Ellers så kan man jo gøre, at man lige skal kalkulere, hvor mange penge vil man tjene på sit produkt, inden det er, man lægger det ind. Da man kan lige sidde og regne lidt på det. Den mulighed, der ligger ind det er også, at du kan lave en salgspris, der er en normal pris. Salgsprisen er altså en tilbudspris som du kan gå ind og give, hvis du har lyst til at gøre det. Det, man kan gøre her, det er, at man kan trykke på tidsplanen, så kan du faktisk have, hvornår starter dit tilbud, og hvornår skal dit tilbud afslutte. Jeg vil ikke lave det her som et tilbud, men bare køre det videre, som det nu engang ligger her. Nu skal jeg se, hvor mange jeg har fået hjem af dem her hver. Og... Øhm, bum, bum, bum der er tre i hver. En pakke indeholder 12, så det ved jeg faktisk ikke. Nå, jeg kan ikke huske, hvor mange varer jeg får hjem med dem her. Så jeg gør jeg simpelthen bare det lige første omgang, at jeg tillader, at ikke vælger at tage mit lager ind, men bare køre det som det er. Jeg er ret sikker på, at de her de vil veje 225 gram. Det plejer det at gøre, så det er det, jeg sætter den til her. Hernede kan jeg så sætte min, min kostpris, altså den pris, jeg betaler for det i indkøbet. Det betaler jeg her 46 kr. og øre. Og nu er det blot her at kopiere den dernede af. Den her, den hedder jo så underscore XL 149 ikke lager 225 gram og hernede, der kan du, hvis man har lyst til det, så kan man sætte forskellige billeder op i forhold til Facebook. Det vil jeg ikke gøre i det her tilfælde her. 4689, så mangler vi large. Der, underscore L. Sådan der. Jeg bruger det samme produktbillede. Man kan godt her skifte variabel billeder, det er faktisk muligt. Hvis det er, at du har lyst til at gøre det op de forskellige billeder til de enkelte variable. Men det vil jeg gøre her. Jeg har jo sådan set kun det her, det her trepak billede, det her ene billede, så jeg bruger bare det universelle billede til alle mine produkter inden. Så på den måde er det ligesom det samme produkt, der kører igennem hele vejen ned her. Så har jeg igen her 149 kroner. Jeg vælger ikke at administrere mit lager. Jeg siger, at den var 225 gram. Det er, jeg bruger den her vægt her, når jeg skal sende min vare. Jeg bruger øh, sådan set bare det ordnede billede, det kan man sådan set godt lige få skrevet her, 46,89, så tager vi lige den sidste hernede, det er en medium, og den siger vi så igen 149 kroner, den er på lager, vejer 225 gram, 46, 89, og jeg bruger det ordnet billede, det skal jeg faktisk lige have sat på dem alle sammen, det har jeg ikke fået gjort, det er i forbindelse med Facebook, så når jeg bruger det ordnede billede, til mine produkter ned oh, brug ordnet billede. Så at jeg får det rigtige billede ud i mit Facebook feed, sådan der brug det ordnet billede. Det vil sige, at det ordnet billede det er det billede, der ligger ude i den generelle, det generelle billede herude. Men nu er vi faktisk ved at være derhen, hvor, man har, hvor jeg har udfyldt det her. Hvis du ikke har de her forskellige øh, ting i din øh, i din webshop, så skal du ikke være så bekymret for det. Er det, der ligger her, det er en særlig yoast -anstilling. Man kan vælge at købe et modul, og hvis man har de her G10 og G12-koder og EAN-koder, så kan man vælge at skrive, men det har jeg ikke på det her produkt, så det er faktisk lidt om sådan noget muligt, den lå der jo. Sådan der. Nu har jeg fået tilføjet en pris på dem alle sammen, og jeg trykker hernede på gem. Den er der, gem ændringer. Sådan der. Nu har jeg fået lavet pris, jeg har fået oprettet mine varianter, nu skal vi lige have lavet den sidste SEO-optimering, den sidste tweak, og så har vi faktisk fået oprettet vores produkt. Lad os prøve at se, hvor langt vi nået. Vi har produktet klar her, og nu kunne det være meget sjovt måske lige at gemme kladden. Det gode er en god idé at trykke på gemme klade også, så vi er vi sikre på, at vi har det helt gemt. Nu gør vi lige det, vi starter med at lave lidt SEO-optimering. Det vi kan gøre her, det er den lange beskrivelse, det er altså den, der ligger nedenunder produkterne. Der gør jeg gerne det, at jeg sætter et link ind sætter et link ind her, så det er altså nemmere, når Google eller den besøgende kommer ind på de site, lige klik ned og sige, se det hele udvalget for, se hele udvalget af trusser, klik her, så kommer man over på den kategoriside, hvor de her de ligger på. Og øhm, se hele udvalget af trusser her, og det, åh oh, for sådan, skal lige skrive rigtigt ud, udvalget af trusser her, vi hopper lige over på webshop en gang, t og så hopper vi ind og kigger på det, der hedder undertøj til kvinder. Og det har jeg lavet lige nu, sådan, så det hele sådan set bare bliver peget ind på den samme side, nemlig siden her. Og det kommer til at ligge op i det, der hedder lækre derop, så jeg vælger nu her og kopiere min URL, markerer min tekst, trykker på linket, og sætter min URL ind og trykker der, og så har jeg faktisk lavet et link. Nu har jeg lavet et link, der peger op på, den, på det her produkt. Jeg har lavet min tekst, den ligger her lige så fint, jeg vil lige, under, lige springe de sidste par punkter over der. Sådan der. Nu skal jeg have lavet min sidste del af min SEO-optimering. Hernede der bruger jeg noget, der hedder Yoast. Og Yoast er et rigtig godt uh, tool til de her ting. Hvis du gerne vil vide mere om Yoast, så kom med en kommentar under videoen. Jeg skal selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt som jeg overhovedet kan. Skal jeg nok på et par rigtig fine links til dig dernede, som du kan arbejde videre med. Det jeg her skal have gjort, det er, at jeg skal have lavet min lille top hernede. Sådan der. Find en lækker træpakke. Sådan der. Det, det jo handler om her, det er jo, at vi er ude i og skal få folk til at klikke på det her. Så det er vigtigt, at der er noget call to action der med at finde en lækker træpakke her. Det er altså noget med, at øh, så ved folk, hvad det er. Øh, mm, sorte bomuldstråser. Så ved jeg også, at det er sorte bomuldstråser, og nu har jeg angivet her, at det er sorte bomuldstråser. Det burde jeg måske også gøre her faktisk, øh, fordi ellers kan folk jo ikke se det sorte bomuldstrusser. Sådan der. Nu giver det mening, det her. Nu giver det mening, det her. Det er meget, meget fint. Nu skal jeg have lavet min metatag-beskrivelse. Og metatag-beskrivelsen, der kunne vi jo se, om vi kan finde noget tekst op, vi kan bruge til noget fornuftigt. Jeg tror, vi gør det, at vi lige kopierer den her tekst ned. Sådan der. Og så smider vi den ind. Der. Og så bliver den alt for lang. Hmm. Sådan der. Og det må godt være sådan lidt, kan vi sige, det kato i sproget. Um. disse trusser er lavet af. Sådan der. Af. Oh. Ja. Ikke R. Er lavet af. Hov. Ja. Ikke er. Er lavet af 55 spørgsmål. Ombar og behagelig pasform hele dagen. Se mere her. Sådan der. Nu er jeg faktisk. Nu skal vi se her. Vi skal lige have lavet det op til et stort E. Sådan der. Godt. Nu har vi sådan set fået lavet en fin tegne med Man kan selvfølgelig vælge at sidde og arbejde lidt mere med den her. Det vil jeg ikke gøre her for demonstrationens skyld. Så lad os prøve at se, hvor langt vi nu er kommet. Jeg kan nu gøre det, at vi lige markerer den her op, og så trykker vi på gem klade. Og øh, vi har nu fået lavet en kort tekst, eller en, lang, en kort tekst ligger her. Vi har fået lavet en lang tekst, der ligger heroppe. Lad os prøve at se, hvordan produktet nu er kommet til at se ud. Vi kan trykke på udgive produkt. Sådan der, og nu er produktet så rent faktisk udgivet og på vej ud øh, på webshoppen, så vi kan se det. Lad os prøve at se, om vi er heldige, at vi kan få øje på det her gang. Sådan der. Så skal vi lige kigge produktet se på det gang. Se varer kan vi klikke på, og så ligger vores produkt nu lige så fint herude og klar til at blive købt af dem, der kommer fra e-webshop. Nu kan man så sige, at den her tekst lidt lang, fordi der er ret langt ned til den her købknap. Det vil jeg sige, det er der måske nok. Så jeg tænker faktisk, at øh, jeg tror, vi gør det, at vi fjerner den del der af teksten og smider den ned hernede i vores lange tekst, hernede i vores beskrivelse. Fordi det handler også om, at folk, de, sådan relativt, de besøgende kommer relativt hurtigt til den her købknap. Det er ikke scroll for meget. Husk nu på, at det her det er på en desktop. Når du får det på en bitfone, så har du først billedet. Du har teksten, du har billedet, du har meget lang tekst, og så kan du gå ned og vælge størrelse. Hvis folk gerne vil læse noget mere, så kan de gå ned i beskrivelsen nedenunder. Og det skader faktisk ikke at gøre det på den måde. Det vil øge din konvertering på de tights. Tror lige, vi gør her. Vi siger redigere varer. Sådan der. Så skal vi have fjernet noget af den tekst. Det var, det var den her tekst. Det var ligesom lige lovlig meget. Der gør vi det, at vi lige klipper den væk. Sådan der. Væk med den tekst. Lige flytter vi det der op. Sådan der. Og så skal vi have den her tekst ned i den, der hedder. Der. Sådan der. Nu ser det ud som om, at det her måske vil komme til at blive bedre. Lad os prøve at kigge på det en gang. Opdater lige produktet. Sådan der så må vi se. Mm. Godt med det kaffe i Lad os prøve at se. Se varen. Sådan der. Så det var bedre. Nu er der ikke så langt ned til at tilføje varen til kuren og produktet er sådan set klar til at blive smidt ud på nettet. Det var sådan set, det var sådan set, sådan du opretter et produkt i WooCommerce. Ret enkelt gennemgå videoen her nogle gange. Du kan altid lige starte og stoppe, sådan så du kan oprette din vare. Brug den som sådan en slags step, step by step, og så kommer du i mål med dit vare. Har du nogle spørgsmål til det her med varer, i WooCommerce, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen. Så lige at droppe en kommentar under videoen her, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt som jeg kan. Synes du videoen var god? Du vil gerne vil have flere tips og tricks til, hvordan du kan drive din webshop frem, så er du hjertelig velkommen til at lige at stikke videoen her. Et like, tryk på abonner og klokken, så kommer der før lige et par videoer her, som du med fordel kan vælge at se på. Jeg glæder mig rigtig meget til at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej!